Skål derude, folkens. Kommer den ikke frem? Ah, okay, death shifts. Death shifts. Og 0. Ah, okay. Oh. 300, ja. Auto, night screen. Okay, det er fedt. Skal faktisk i gang med at høste.
Fuldtid. Åh, hvad så, Kolde? Koko! Hvad så, min ven? Hvad så? Så lige og chiller lidt.
What?
Hallo, der Bjarne. Hej, hej. Okay, jeg kommer nu.
Det er helt i orden. Alt det arbejde. Arbejde. Så er vi klar, folkens. Og hvad siger du der? Vi kan godt gøre vores supertraktor klar her. Thank you.
Best be lined up.
Det er faktisk rigtigt. Vi skal... Sådan der. Der. Sådan. Det er grønt. Det er nemlig rigtig kogt. Hvorfor spiller du ikke på J.V. Indgården? Jonas, jamen det er fordi, de er i gang med at ordne noget på den. Så det er derfor. Jeg tror faktisk, de skal starte nyt map, hørte jeg sidst i hvert fald. Sådan. Så kan man da i hvert fald se, hvor vejen går hen. I det mindste. Sådan.
milk time, ready to harvest. Canola. Den der kan godt tage canola, kan den ikke? Ja. Det kunne måske være, at man lige skulle prøve at tømme den en gang. Eliza? Goddag. Har vi Rækstrup, jo? Ja. Hvad laver du? Jeg er lige slut af med min farming. Nå. Har du været inde og streame der? Nej, jeg var til lige i dag, men ikke lige nu. Åh, okay. Og ved du, hvem der kom ind på min stream? Nej. Det gjorde en af mine moderatorer. Nå, hvem var det? Basse. Nå, der kan man bare se, jo. Ja. Nej. Jamen, du siger selv til, når du har tid til at vi laver det der, ikke også? Nå, ja, jamen, jeg har tid lige om lidt. Jeg skulle faktisk til at hoste en. Nå. Nå, streamer du? Ja, ja. Hvad streamer du? Og farming. Ja, det var ærgerligt, at jeg ikke har set det. Nå, men det kan du ikke vide. Nej. Så jeg var faktisk på vej til at så hoste en nu. Jo. Ja, så det. Og skal vi se, hvem der er hoste her? Oh, Clausen spiller noget, jeg kan lide. Hvor fanden er min task, høm? Oh shit, jeg glemte min task.